Det var en hård kamp. Vejret spillede selvfølgelig en stor rolle, men jeg synes, at vi kan være godt tilfreds i dag. Det synes jeg. Vi leverer en stærk indsats, så det, jeg synes, det er fuldt fortjent, at vi står, hvor vi står nu. Det her, det var semifinalen for os. Nu venter finalen på første gang på onsdag, og så må vi tage den derfra. Altså, vi skal tanke energi nu og få kræfterne tilbage de næste 2 dage, og så må vi se, hvor vi står på onsdag, for det bliver benhårdt. Det er sådan et hold, det påminner måske på os selv. Store, stærke gutter, som er svært at slå. Og det bliver ikke nemmere end at slå Esbjerg, det kan jeg lade det for. Vi skal restituere, og vi skal være glade i dag. Og fejre lidt, men så når vi møder ind i morgen, så skal vi få fødderne ned på jorden og tage de positive takter med, som vi viste i dag. Så det er en opfordring for Finnborg og sådan til, at folk de kommer og bakker op igen onsdag? Ja, det betyder sindssygt meget. Vi kunne godt mærke, jeg kunne mærke det fra første minut, at de var med. Og hver gang vi gik op i pres, eller vi smadrede ind i duellen, så klappede de. Og det, jeg kan bare sige det til alle de der mennesker, der mødte op i dag. Det betyder meget for os, og jeg håber så selv, at de møder op på, jeg ved ikke, under dagen, men det er næste hjemmekamp. Det bliver jo fuldstændig vanvittigt scenarie af power, energi og nerver og alt muligt andet igen jo. Men det bliver 50-50, det er jeg ikke til kun i tvivl om, fordi det er et godt fodbold, vi kommer til at møde. Men når det så er sagt, så ved vi, hvad vi skal ind til, og vi har fået en god oplevelse i dag, og spillerne ved, hvad de kan, og de ved, hvad de er dygtige til. Og vi glæder os, fordi det er nu, at tingene bliver sat helt på spidsen, ikke? Og det sidste ende, så drejer det sig om, at nu skal vi jo igen og vise, hvem vi er. Og det er vi fortrøstningsfulde med, og vi håber på, at der kommer lige så mange mennesker og skaber sådan en fantastisk stemning, som der var i dag, for det hjælper os. Der er ikke nogen tvivl om, at det har hjulpet os i den vej og den måde, vi spillede på også, fordi det er altså en lille smule nemmere, når der er sådan en kulisse her, at gå ind og præstere på topniveau, som drengene gjorde i dag.